Tobias, træningskamp mod Nykøbing FC. Hvordan ser du på den kamp? Jeg ser det som en rigtig god kamp og en rigtig god mulighed for dem af os, som ikke har spillet så meget grundet skader eller bare mangler spilletid. Jeg ser det som en rigtig fin mulighed. Du spillede selv hele kampen næsten, og også med anførerbind på. Hvordan er det som en spiller i din unge alder? Det er selvfølgelig et stort kado og et stort skulderklap, men jeg tager det egentlig ikke så tungt. Altså, jeg føler mig også lidt som en ledertype, egentlig, selvom jeg ikke har bindet på, så det gør mig ikke så meget. Og generelt set, de her træningskampe her, hvordan synes du, det er at slutte af sæsonen af med dem? Det er klart, det er godt for os alle sammen at slutte godt af, forhåbentlig jo bliver det. Med lige to kampe har vi tilbage nu, hvor det er, at mange skal have så meget spilletid som muligt, så vi kan gå på ferie så fit som muligt. Det var jo også din første optræden med Superligaen, siden du fik din debut. Hvordan var det så? Det er dejligt. Jeg kan altid godt lide at spille kamp, uanset hvor det er, men selvfølgelig, det er klart, det er dejligt at være en del af holdet.